Ja, god aften og hjertelig velkommen her til Healerskolen i Sønderjylland til den anden Darshan udsendelse i dag. Vi har en i eftermiddag 15.15, og nu skulle vi have en her cirka kl. 19. Jeg kan se, at vi er en lille smule over tiden hver gang, så det må jeg undskylde, men vi har så mange indre gøremål på skolen også. Der er mange ting, der skal passe sammen, men nu er vi klar. Så mit navn det er Peter Simonsen, og det vi også skal arbejde med i dag, det som vi næsten gør altid, det er, at vi arbejder med livsenergi, livsglæde og kærlighed og indre visdom. Og så sender vi energi rundt omkring på kloden, hvor der er brandpunkter, hvor der er brug for lys og kærlighed og et nyt håb og masser af tillid. Men her i aften, der har vi også en del smukke unge mennesker her på skolen, som er her internt og ønsker også at få lidt mere direkte energi. Så det får de her. Nogle af de her smukke unge mennesker, de har så måske lyst til at fortælle lidt om, hvordan energien påvirker deres legemer, både deres fysiske legeme, deres følelseslegeme, deres tankeliv, og man kan sige en større ernæring til deres sjæl. Og udover de ting, så vil du også, kan jeg se, der ligger en sæl her på, at der er en ældre menneske, som skal have noget livsenergi, så det får han også. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Men som sagt, hjertelig velkommen til jer alle sammen. Men det er en god idé at sætte sig lidt til rette i en god stol derhjemme, og så prøve bare at sætte at være nærværende. Så nærværelsesprocessen er det allermest vigtige. Det vil sige, ikke lade tankerne og følelserne putte alle mulige steder hen, men bare være til stede her og lige nu. Fordi så vil jeg lave det stykke arbejde, der skal til, for at man kan forøge sin livsenergi og sin livsglæde. Så tak for det. Så jeg starter med at manifestere den guddommelige kærlighed. Guddommelig nærværelse. Og guddommelig visdom. Jeg formidler lys, visdom og kærlighed til Sanat Kumars ashram, som står for viljekraft og de skabende aktiviteter på vores bevidsthedsudvikling af vores sjæle her på denne klode. Så jeg er solavataren, der manifesterer Guds vilje, Guds kærlighed og Guds visdom. Og det giver også til hierarkiets mester, Kristus. Og til mange andre ashram, der ligger her på kloden, som også har med livsenergi og kærlighed, nærværelse. Manifesterer energi til planet Logos, til Sol Logos, foreningens avatar, med endnu som arbejder med den næste rådrace, det er Valkylen, tibetaneren, det er Jesus, og giver energi til englehierarkierne.
og til verdenslederne rundt omkring på kloden. Til en større forståelse og en større samhørighed. Formidle lys og kærlighed og visdom. Og at formidle lys og kærlighed, håb og tillid til mange af de mennesker og sjæle i Aleppo, hvor vi kan træde ind med vores bevidsthed og hjælpe der, hvor der er hårdt brug for en større forståelse og en stor tillid til der, hvor mange mennesker faktisk ingenting har tilbage, undtaget at nogle enkelte kan måske manifestere håbet for en anden forandring. Det træder vi ind igennem og hjælper og motiverer deres solengle igen. Til at give en ny gnist og forny deres liv igen, hvor det er muligt. Og det gør vi også med mange andre mennesker. Både der i det område, men også på mange af jordens brændpunkter. Og kan jeg se, der ligger for en lille selv lagt ind her. Så jeg har en ældre fyr, Erik Fransen, der har brug for hjælp og energi til hjerte og lunger. Så vi løfter energien i det. Og her laver vi kun en støttende for en læning. Så vi er klar herinde. Hvis I er klar, så er jeg også klar.
Det var en del af den energi, Peter brugte til at sende ud før. Det tænkte jeg på, at så ville jeg sende den energi, jeg skulle have, ville jeg sende videre. Netop ud i verden, til Aleppo og andre steder, hvor det er rigtig, rigtig slemt. Og så har jeg lige snakket med en veninde på vej herover, som også har det lidt svært. Så prøvede at sende energien videre til hende også. Og det jeg oplevede i det, det var, at det blev fuldstændig lyst inde i mit hoved. Og jeg så både min veninde og andre mennesker, som altså ligesom fik plantet et lille frø eller et lille lys i både i deres hoved og i deres hjerte. Så det var smukt at se. Og det er faktisk rigtig sjovt eller smukt at sende energien videre. Det giver noget andet, end at man egentlig tænker på, at man skal have det til sig selv. Så det var rigtig godt. Tak. Så der må gerne ske en lidt større aktivitet. Der er jo en ventende stol, og der er noget plads dernede. Ja, jeg fik også en fantastisk god energi her, og jeg sad også og gav energien videre til de trængende folk, som har behov for det. Og jeg så mange af de mennesker, de har troen, men den er presset så hårdt ud, at man er lige ved at miste den. Men det der ved at sende energien ud, det giver også noget til os, der giver, at vi får jo også noget tilbage. Altså vi får jo også energi ved at give, og det gør vi jo også i den her juletid. Vi prøver på at hjælpe andre og hjælpe det på de steder, hvor vi synes, vi kan gøre, men det skal vi jo gøre hele året faktisk. Der er jo ufred alle steder. Men jeg synes, vi gør et stykke arbejde, som er vigtigt også, fordi det er på et andet plan, det er energi, at vi giver energi ud på. Altså det er jo ikke som en gave, det er det jo så, men det er ikke som en fysisk gave. Men det hjælper på den anden side, tror jeg, 100% også. Så tak for det, Peter. Så jeg også gør det samtidig med at sende en velsignelse ud i verden, hvor vi velsigner hver eneste sjæl, hver eneste menneske, til at kan leve i harmoni og indre fred, og lade lyset og glæden gennemstrømme, ja.
og lad det spredes ud som en julehygge. Og det er kærligheden, lyksaligheden og Helligåndens nedsening i alle bevidstheder. Jeg formidler den energi og den bevidsthed. Sender ud til hele kloden lige nu. Ja, med Guds kærlighed, Guds nærværelse og Guds visdom. Og lige nu, der lader dig se ind i himlen. Det vil sige, nådens lys og bevidsthed ligger foran og inde i dig, i dit åsyn, lige nu. Skulle du ikke lige have gået den anden vej? Hej, Peter ville gerne have sagt et par ord, så det gør jeg selvfølgelig. Jeg har været på skole her i de sidste par dage, og har haft et fantastisk forløb. Og det er jo simpelthen så spændende at få lov at slutte dagen med Darshan her, fordi det er ligesom om, at hele forløbet samler sig i en enhed. Og det, der var mest fantastisk at opleve lige nu, var, at da Peter snakkede om det der med himmelriget, det første, jeg så, inden han sagde det, det var, at der ligesom tændte sig en flamme inde i min brystkasse, og så var det, han snakkede om, at jeg ville kunne mærke nådens lys. Og det er ligesom renset, og der kom en ufattelig fred. Og så fornemmer jeg, at vi samarbejdede, at det, der lige var sket for mig, det forplantede sig ud i hundredvis af andre mennesker. Så det var en ret fantastisk oplevelse. Så tak for det, Peter. Så derfor så er det sådan en smuk oplevelse. Det skal altid gives videre. Ja, det blev den så. Tak. Så du valgte at gå den rigtige vej, så tak for det. Det er så lidt. Hvis jeg må sige en eller anden ting, må det? Ja. Så sætter du på mine fødder. Med mesterens fødder. Det er så dejligt. Det er nærvær. Ja, det er nærvær.
Gør I også? Hvad er det? Så. Så lige om et øjeblik, så forsvinder noget i din sorg. Og den sorg bliver omdannet til livsenergi og til livsglæde. Og for nådeslys og kærlighedslys. Og jeg er Guds kærlighed. Vi får alle sammen meget hjælp til vores mission og missioner. Jeg giver lige nu sammen med dig energi til Barbers ashram. Ja, jeg sad jo rigtig fint ved mesterens fødder. På mesterens fødder. Men det kunne jeg jo lige ordne. Jeg prøvede at sende energien videre til dyreriget. Til de mennesker, der omgås dyr. At man tænker på, at det er levende væsener og kærlige væsener, som vi også skal behandle ordentligt. Så når jeg kommer og får energioverførsel, og man får nådens lys, jeg vil bare sige, at det er en utrolig befrielse. Det er ligesom om, der bliver taget nogle byrder væk, og alting bliver lettere og glædeligt. Så det er meget, meget, meget dejligt. Så tak for det.
Så jeg oplader dig med masse energi og livsglæde. Fylder dit hjerte op med livsenergi. Og giver dig en indre helbredelse til dine legemer. Fornyer dem. Og fornyer din bevidsthed. Ikke fordi du er syg, men fordi der sker en fornyelse lige nu. Fornyelse og en forandring. Ja, Guds kærlighed. Bakke. Bakke. Ja. Det gør det bare. Jeg kan godt tage det nu, men jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal. Ja, okay. Ja. Det skal bundfalde sig, alt det, jeg lige har fået. Men at der sker en fornyelse og en forandring, det er jeg faktisk ikke i tvivl om, fordi det har jeg mærket. Det har jeg mærket simpelthen i min fysiske krop, at det sker. Udover det, så har jeg tænkt på, at i dag, der mediterede vi over, at Gud ser mig. Og det er jo et kæmpe privilegium, at det er sådan, også at stille sig ud i det lys og blive set og tage imod og give videre. Og i eftermiddag ved Darshan der, den ekstra Darshan, der oplevede jeg på en eller anden måde en enorm samhørighed med de mennesker, der er udsat for alt det, de er dernede i Aleppo. Og det har før været en del af min opgave, at jeg skulle sende lys og kærlighed til mennesker, der havde det svært af enhver art. Så det vil jeg i endnu højere grad fortsætte med at gøre. Tak. Der var jo lige et lille ung kvinde smil i dit ansigt der, i dine øjne. Det var dejligt. Tak for det. Jeg giver dig en guddommelig velsignelse lige nu. Til julen. Til din familie. Og dine venner. Og dit netværk. Og lige nu,
Der er en stærk gennemlysning i dig af Kristus lyset og Kristus bevidstheden. Når jeg sidder og kigger på dig, så ser jeg din indre skønhed. Jeg ser, hvordan dit aurafelt udvider sig, og hvordan der ligger perlemor i dit aurafelt, og der ligger små, flotte perler i alle niveauer, hele vejen rundt. Og hver eneste perle er et visdomsaspekt. Jeg ser også, hvordan du gløder i dine permanente atomer, og der kommer mere bevidsthed ud fra, og gennemgående ind i dig. Ja, det var jo en fantastisk energi, jeg fik. Og det var tydeligt at mærke, at som jeg sad deroppe, så voksede kærligheden bare. Og det glæder mig utrolig meget, at du nævnte mine venner og mit netværk. Jeg ved, der sidder en kvinde derude, der hedder Pia, som har rigtig meget brug for kærligheden og hjælpen. Og den har du hermed fået. Og vi har selvfølgelig tænkt på din familie også, og på din far. Så jeg videregiver også energien med stor glæde. Tak. Jeg får energien ud af igen. Det vil sige, til alle de mennesker, jeg kender, og til dem, jeg kommer til at kende i fremtiden, der vil jeg give jer en rigtig god velsignelse. Lige nu. En velsignelse, som bevirker, at mange af de livsfrustrationer, der har været tidligere, tunge tanker, og hvor jeg alle sammen gerne vil arbejde med næstkærlighed, men af en eller anden årsag har det knævet en lille smule, og gør det. Jeg vil jeg formidle det bindemiddel, der skal til, så I kan arbejde med jeres hjerteenergi og jeres kærlighed. Når I arbejder med jeres hjerteenergi og jeres kærlighed, så helbreder jeg rent faktisk de mennesker, I er sammen med, og I helbreder jer selv i jeres egen legemer. Det vil sige, man fornyer det hele. Så det er livsaspektet i sin nødskal. Jeg fornyer livet i alt sammen. Giv jer nogle af de ting, som ligger uden for fatteevnen. Jeg giver også energi til alle de mennesker, som har brug for energi. Hvor man kan trække på energien i vores udsendelser, på vores hjemmeside, på de film, vi har lavet indtil nu. Der ligger bevidstheden i. Og dem er man i stand til at tappe, hvis man er nærværende nok. Og det, der er vigtigt, det er jo altid
Ikke lægge fordomme, ikke lægge kritik ind. Ikke lægge irritation ind. Men bare være lyt. Og så lyt med hjertet. Lyt igennem kærligheden. Og være til stede der. Så vil I få velsignelsen. Og så vil I mærke gennemstrømning af energi i jeres bevidsthed. Så det er altid op til en selv, om man vil modtage tingene. Og alle siger, at jeg vil gerne modtage, men hvordan modtager jeg det? Ja, det gør man ved, at man er åben, oprigtig, nærværende og kan tage et ansvar i sit liv. Det skaber jo en meget større selvkontakt. Men ansvar skal være forbundet med rette menneskelige relationer. Det vil sige, man giver med ubetinget kærlighed. Det virker tingene. Og det er fantastisk at gøre. Og det vil sige, at vi er rent faktisk i kontakt med alle sjæle. Hele vejen rundt. Både dem, der er i inkarnation, og dem, der ikke er. Vi er en del af det bevidste stof, som vi kan transformere viden igennem. Og det er rent faktisk fantastisk. Hvor det sker på en talfælles kommunikation. Eller en åndelig væren, som også giver nærværelsen på alle planer. Og det er igennem de ting, jeg formidler den åndelige vilje. Åndelig kærlighed og åndelig visdom. Og nu tager vi Peter. Overfør Guds kærlighed til dig. Og du prøver at sætte her en guddommelig nærværelse. Nu ser jeg på mig, og på mine øjne, på min bevidsthed, så er der mulighed for at kigge ind i himlen.
en meget fin opbygning af energi, hvor jeg faktisk oplever, at jeg er trådt ind i mit højre selv og er fuldstændig godt tilpas, og Peter kalder mig op og løfter mig yderligere op i et hvidt lys, og hvor jeg netop kigger ind i Peters øjne og ser, at alt er kærlighed og alt er enhed. Og så er der sådan en meget, meget stor kraft. Og jeg oplever, at jeg lyser fra hele mit indre. Og at den frekvens af det lys, det møder Peter sådan, at vi sammen er inde i det hvide lys. Det er så fantastisk smukt. Og så vil jeg fortælle, at til en Darshan for ikke så længe siden, der var jeg på Madeira, og Peter overfører energi til mig og min gruppe, mens at jeg er på Madeira. Og der er ikke nogen hindringer for kærligheden følger tanken, og uanset om man er her eller på Madeira, jeg blev simpelthen så varm i hjertet. Og den energioverførsel, som jeg så kunne bruge til at skabe yderligere en fordybelse og ro i gruppen, det var helt fantastisk. Så man skal egentlig bare være lyttende og opmærksom på, hvad sker der. Og det kom lige pludselig, kort efter Darshan var sat i gang, jamen så blev jeg meget varm i hjertet. Og nu er jeg fuldstændig løftet ind i den fine verden, så tak for det. Glad for, at jeg kan give det videre. Kom. Så det altid drejer sig om, det er, at man er hjemme i sig selv. Ikke flyvske ud i alle mulige tanker og andre ting. Men er til stede hjemme i en selv. Det er plads til at have et frirum inde i sin egen bevidsthed. Ikke lade følelserne, ikke lade begærene bestemme. Smig alle de røg og smig alle de ting. Og så omdann energien til livsenergi. Så formidle lys, kærlighed og visdom til dig. Også for at jeg hjælper dig lidt med din ensomhedsfølelse. Men hvis du starter med din meditation hver eneste dag, så vil de her ting ændre sig. Giv dig lys og kærlighed og nådens lys, så du bliver i stand til at på ny igen begynde at lave dine opgaver og de ting, du er givet til. Det betyder, at jeg eliminerer mange af dine skyldfølelser, din sorg og din længsler. Fornyer dit liv og bygger det endelig en indre åndelig ståsted op i dig. Lige nu og lige her.
Værsgo. Nå. Var det den rigtige vej at gå? Kom. Der er noget bekendt med dig. Hvad er juleønsket? Så jeg giver dig også livsenergi og livsglæde. Både her til julen og den efterfølgende tid. Så jo mere vi tænker i kærlighed, jo mere glæde får vi i vores liv. Det betyder, at når jeg ser på dig, og du giver kærlighedens energien, så ser jeg en kæmpe stor græsmark, hvor græsset er trimmet, der holdt ved lige. Og så ser jeg rigtig mange mennesker, der sidder rundt omkring en hvid hjerteform energi. Vi sidder de alle sammen i meditation. Og når du mediterer, så er de i stand til at lave deres meditation. Men når du holder med det, så ser jeg den frodighed, hvor de tusindvis af mennesker mediterer i energi. Så sker det hele, det bliver goldt. Og så det trækker det sig sammen. Og så kommer der klipper op over det hele. Men når man samtidig mediterer, så sker den frodighed for tusindvis af mennesker. Det, der er svært at forstå for en, det er, at lille mig rent faktisk har ansvaret for store udviklingsopgaver på de indre planer. Og det har du. Så derfor, når man arbejder med det, skriver det ned og udvikler det, så er der andre, der får næring igennem din proces. Fordi det er der, I skal dreje nøglen til en fantastisk smuk oase et andet sted på kloden, hvor det er dem, der mediterer ind mod dig, hvor du skal afgive ting. Men lige så vel som du kommer ind i det næste rum herinde, og senere hen, hvor folk kommer til at sætte i bøn, og skal holde ved en par stropper, og så ligger der et meget fantastisk billede foran, du kommer til at meditere på, og der, hvor du kommer til at give velsignelserne til. Så de ting, det bliver helt synlige lige nu, i den her energioverførsel. Så værsgo. Det betyder, at vi alle har et ansvar på et højere formål. Værsgo, julegaven. Den må vente med til at give det. Hvad? Den kommer til at vente.
Så vi vil forny os til en livsenergi. Det er livsglæde. Så ting strømmer lettere igennem dig. Og du kan bevare din indre tro på, at der også er noget, der er fuldkommen inde i dig, som du har brug for at se på. Og du har brug for at leve. Så din fuldkommenhed, og din kærlighed, og din nærværelse. Prøv at fokusere på det. Fokuser på opgaverne, som ligger til dig, og på energioverførslen, du får. De kan fremme din udvikling meget hurtigt. Så det eneste, du slås med, 2 ord, det er tro og tvivl. Det er de 2 eneste ting, du slås med. Men lægger du ordet over i tro og tager tillid med, så kører det hele. Er det korrekt? Tro og tillid. Så kører det. Fordi tvivlen, den trækker frustrationen, angst og frygten. Jeg tror og tillid. Det skal det. Husk, vær ligesom mere i bøn end dig selv. Så når jeg kigger på dig her, så ser jeg en hel masse mennesker, der er ved at forsere en bjergrykning. Og de kan faktisk ikke komme over et stort stykke, fordi de har ingen arme eller ingenting, der er langt nok. Men med den tro og den tillid, du er bestikkelse af. Når du aktiverer den, så sker der med det, at de klipper formationer, de bliver mindre. Og så poserer man ting. Så du har muligheden for at hjælpe andre mennesker, som skal over en klipperykning, hvor de skal ned og med deres livsopgaver i en ny dal, der ligger nedenfor. Så det vil sige, at det der er goldt, det kan blive frugtbare igennem din handling. Det er en opgave, og en julegave, ligesom Ida fik. Værsgo. Så vil jeg bede jer om begge to at taste papir, og så skrive tingene ned, så det ikke går igennem bordet. Gør det nu begge to, lige nu. Begge hver jeres opgaver. Soloptageren at manifestere Guds liv, Guds kærlighed og Guds visdom. Giv dig lys og kærlighed og rummelighed til din jul
og indtil næste gang vi ses, hvor du har en følelse og fornemmelse af, at der er andre, der holder jul sammen med dig i dit hjem. Hvor du er vært for andre. Og tænk lidt smule på nisserne, gnomerne, som også har brug for nærværelse. Læg din energi ind, og så vid, der er mange andre, der har brug for din hjælp. Og giv det så fra dig, ud til de fattige, ud til de mennesker, som fryser. Alle de steder, hvor der ikke mad er. Det kærlige tanker ud, mange gange om dagen, her i julen og her i det nye år. Og når der er mulighed at gøre det, så dukker det op i din bevidsthed. Hvor de siger en universel tak. Og det er nok for dig at få en universel tak. Det kan ikke være møntet for dig, men en universel tak er alt nok for dig. Du vil give dig samhørighed, når du accepterer det. Den energi og de ord, jeg fik af Peter, gav mig en stor overbevisning om, at lyset er kommet til jorden for at blive. Forsvinder ikke igen. Det jeg opfatter som fællesnævne for, hvad der er sket i de 2 dage her, det er livsglæde. En stor livsglæde, der har været hele tiden. Livsglæden var drivkraften for al den kærlighed, vi sendte til Syrien. Uden livsglæden tror jeg ikke, det var blevet så stor en succes, som det faktisk var. Vi hjalp rigtig mange. Så det tager jeg med hjem til min jul. Velkommen. Skal du holde jul derhjemme også? For familien? Ja. Det var dejligt. Trit for Vejle. Nå, Rigmor, jeg giver også livsenergi til dig. Livsglæde. Og kærlighed. Og tænker du igen på de spedalske og de andre, som du er i stand til at give livsenergi til. Og forandre deres liv. Prøv at trække det ind til dig igen. Og sige, at vi hver især har en opgave, en livsopgave her på kloden. Nogle ting, vi er givet, og der er forbestemt, at vi kan udføre. Så husk, når du arbejder med dine velsignelser og de ting, du arbejder med, så giver det os den lille speed, vi skal bruge for at komme videre med at udføre vores opgaver.
Og det skal du se for dig i den indre billedverden, som strømmer ind til en bevidsthed inden så lang tid. Og lige nu, der øger jeg trykket ind i dit hoved, ind i dig, så du kan lave større transformationer af en ny indsigt og en ny viden. Så du kan udtrykke gennem din oprigtighed og din kærlighed, din medfølelse og din indlevning til andre mennesker. Så du får pragtfuld jul, din familie, de nye medlemmer i familien, der kommer også. Og det kan være, at der kommer en firebenet ven ind i familien også på et tidspunkt. Værsgo. Her var det uforudsigeligt, hvad man får tildelt. Men de her par dage, jeg ved snart ikke, hvordan jeg skal sige det, men vi har bare fået så meget kærlighed, og vi er opfyldt, og vi har fået så meget at give af, så det er lige ved at løbe helt over. Jeg synes, den der glæde, at alle mine kursister hernede, de kan se, hvad det er, vi gør, det er for mig meget stort, at det her, det nytter. Jeg er så glad ved, at Peter, han har fået, kan jeg sige det på den måde, nogle danske ord på, så det er så mange flere i verden, der kan forstå, hvad det i grunden er, jeg sidder her og laver hver anden weekend. Det er det ikke, men det er da en gang i måneden, at jeg gladeligt kommer herned, fordi det er sådan et eller andet rigtighed i det der, at man kan gøre, altså det er bare så stort. Så jeg håber, I kan mærke det derude, den glæde og energi, vi får hernede. Det er mit håb. Og så skal det altså ikke bare være julen, det skal være hele året, vi skal gøre det. Det er i hvert fald min mission. Tak. Se, der er jo det, når vi giver energi ud til mange af jordens brændpunkter. Og folk er bombet, sønder sammen, ingen mad, ingen livsfornødelse, ingen mulighed for at komme ud af bombebyerne. Og de bliver ved med at fyre raketter og bomber af. Det sidste, man er ved at tage fra en, det er livsmodet, håbet. Men det er lige der, hvor alting svinder væk, at jeg vil træde ind med min bevidsthed og gøre en forskel. Og det handler faktisk om liv og død. Og når vi alle som healer arbejder lige der, i det brændpunkt, så er vi med til at forny sjælene. Vi fornyer bevidstheden ind i de mennesker. Vi giver dem håbet tilbage. Og vi går ind mod en større guddommelig retfærdighed, hvis vi kan bruge ordet retfærdighed. Men en dybere kærlighed, hvor alt kan forvandles i. Og det betyder, at den vilje, man skal have til at leve videre med,
Det er den, jeg tilfører. Så der, hvor håb næsten er ude, eller helt ude, der er vi stadigvæk i stand til at vække de mennesker. I den tro og tilliden tilbage til livet, hvor de kan udrette nye mirakler og nye missioner i deres liv, når de får muligheden for at træde tilbage igen i det jords liv. Og også der, hvor man siger, at de går over på den anden side, der får de også lys og kærligheden til at gå videre ind i de indre verdener. Også der kan de arbejde i en større målstoksforhold. Så det er så vigtigt, at det arbejde, vi laver, også til de opgaver, vi uddelegerer, skal vi have meget større betydning, end bare det lille mig og lille mig og lille mig. Sådan er det slet ikke. Vi skal prøve at se tingene i mange flere dimensioner på én gang, og hvordan vores evner, vores energi griber ind i hinanden, hvor vi er virkelig i stand til at hjælpe og flytte nogle ting. Det allerbedste er jo, kan man give håbet og tilliden tilbage, til man kan komme igennem de store lidelser og prøvelser. Det er det allerbedste, vi kan arbejde med. Så det vi gør, det er, at vi arbejder med bærenergien. Og det jeg arbejder med, det er bærenergien i samtlige erhverv. Uanset hvad man arbejder med, og hvor man er, og hvem man er. Så bærekraften, livsenergien, livsglæden. Kærligheden, medfølelsen, tolerancen, den indre sindsro, lyksaligheden, store visioner, og arbejde på at omtransformere energien på kloden, arbejde med jordens tarv, i større og større målstokforhold. Men det, der er vigtigt, det er os alle med en god vilje er i stand til at gøre vores del, uanset hvem vi er og hvor vi er. Alle er i stand til at forbedre situationen. Det kan godt være, at vi har nogle gamle fordomme og andre ting, vi skal have nedbrudt, og andre ting. Så giver vi os til at gøre det, samtidig med, at vi bygger på det nye liv. Og det er det, vi giver energi til. Jeg fylder din hjerteenergi og din kærlighedsenergi op nu. Så du nemmere kan bære din familie i julen. Dine børn, der er en lille smule syge til en. Du får overskud, den fornyede overskud til at hjælpe det hele i. Til din glæde. I alt, hvad du foretager dig. Velsigne dig, Faderens, Søns og i Helligåndens navn. Amen. Og lige nu her i din ydmyghed,
Det er der, der får din optankning. Og den får du lige nu. Og du går lige lidt smule tilbage igen. Fordi det er den måde, du forandrer tingene på. Bare tag mig over igen. Det var en rigtig fantastisk dejlig energi at få. Og lige hvad jeg havde behov for, da jeg både selv er lidt syg, og jeg har 2 børn, som også er syge, som Peter han lige nævnte. Så det er rart at få energi til at kunne klare det. Jeg havde en følelse af dyb indre fred og stor kærlighed. Og at jeg følte, at jeg blev udvidet, hvis man kan sige det sådan. Det er energien, der kom ind, tænker jeg, hvor jeg blev ladet op. Så det var rigtig rart. Tusind tak. Det vigtigste i det hele, det er, at vi kan bidrage med noget. Ja. Vi skal vende os til, at vi kan bidrage med noget. Og når vi kan bidrage med noget, så vokser vores selvværd. Hvis vi bare bibeholder tingene inde i os selv, jamen, så er der ingen, du har forbillede på. Så forbillede på at sige, jeg kan gøre det, jeg gør det. Det giver dig også styrken til at tage den næste skridt. Så derfor gør vi det på den her måde. Der er det jo nogle ældre, de ben der. Jeg formidler lys og energi til dine øjne. Og til dit tankesind. Og da jeg Arve holdt det om hovedet, der kunne jeg se tusindvis af mennesker, der var i flugt.
Du er bange. Og der skal du hjælpe. Du skal gøre det med din bøn og din kærlighed til den medmenneske. Sæt i gang med det samme igen. Er det okay? Det har forandret dit livssyn og dit fysiske syn. Værsgo. Da Peter han starter med at overføre energi gennem øjnene, så kommer jeg ned til Sai Baba og hans ashram, og jeg bliver meget rørt. Og da han snakker om alle dem, der er på flugt, dem har vi jo arbejdet rigtig meget med i dag. Og jeg kan faktisk mærke noget af deres sorg og deres håbløshed, og har en stor trang til at hjælpe dem. Og så blev jeg fyldt, selvom de er på flugt, og selvom vi synes, verden den er lav, så blev jeg fyldt op med glæde, og jeg blev fyldt op med kærlighed. Og da han holdt på min pande, der havde jeg en stor rød-orange sol, hvor jeg havde sol både foran mig og bag ved mig. Ligesom om, at jeg blev ladet op fra alle sider af den sol, og så kunne jeg bruge den energi til at sende videre ud i verden. Så det var rigtig dejligt. Så tak for det. Okay. Kom. Du kan bare gøre det, når du går. Så går du bare den vej, så går du ned igen. Yes. Tæt dig på. Nå. Jeg overfører lys, kærlighed og indre visdom til dig. Jeg giver dig stærkere gennemslagskraft i kærlighed. Formidle Guds kærlighed, Guds nærværelse og Guds visdom. Følger dit hjerte op med kærlighed. Og eliminerer gammel sorg og længsler. Det betyder, at din fortvivlelse stille og roligt forsvinder fra dig. Men du er stærkt af kærlighed og glæde. lille smule.
Nå, hvordan føles det at sætte derovre? Fint. Du får en fin indblik, ikke også? Overfor Guds kærlighed, Guds nærværelse og Guds visdom til dig. Og det man gør, det er, at man nedtrapper det i de dosis, man er i stand til at omsætte. Og samtidig bygger man for de indre legemer ind i dig, så du får en større beskaffenhed og en større udvidelse af bevidsthed. Men det fine arbejde, du gør, det er, at du omsætter de energioverførsler her direkte i handling, igennem kærlighed og visdom, forstået. Og det giver din forøget livsvelstand på alle planer. Skaber kraft på de fysiske plan af økonomi. Så jo mere man skaber, jo større velstand er det. Man får en rigdom, man kan tage med ind i himlen, som er baseret på kærlighed. Værsgo. Tak. Det var dejlig energi, jeg fik af Peter. Utrolig meget varme og glæde, ro inde i kroppen. Og da Peter så holder sine hænder på min pande, så er der bare så meget lys. Så det føles rigtig dejligt. Skal jeg sige lidt om at sidde tæt på? Det må du gerne. Jeg har fået lov til at sidde tæt på i dag og følge, at de andre får energioverførsel. Og det er meget spændende at se, når de sætter sig op, hvordan de får sådan en helt anden lys over sig. Og så lagde jeg mærke til specielt ved Jan, at der var rigtig meget lys og rigtig meget varme, da Peter holdt ham heroppe på panden. Og så var der også ved Helle. Der var det ligesom om, der var så meget energi, at I sådan helt forsvandt. Det var bare lys og masser af energi. Det var helt fantastisk. Ja, det var det. Tak. Så vi mangler en par stykker med, ikke også? Ja. Så. Ja. Jeg er ikke klar endnu, men jamen, så er jeg også det. Så gør vi det. Ja. Nu får du en masse lys og kærlighed med hjem til din kone,
dine børn og din familie, børnebørn og de kommende børnebørn. Altså livsglæde. Så lægger vi energi ind på den måde, at de næste kommende år kommer til at fungere i endnu mere kærlighed, end det, der gør tid til. Manifesterer Guds kærlighed, forstærker det ind i dit hjerte. Og ind i din bevidsthed. Lyser alle dine legemer op. Velsigner det. Kærlighedens lys. Tolerancen. Visdommen. Og lyksaligheden. Det er med en manifestation af Guds vilje. Guds kærlighed. Og Guds visdom. Så unge mand, så er det din tur i dag. Ja, så fik jeg jo også energi af Peter. Det er sådan set bobler nærmest indvendigt. Al den kærlighed, den skal bare ud igen. Ud til alle mennesker. Og det hvis vi kan, det bedste vi kan gøre, det er faktisk at give. For at give det giver en masse glæde i os. Og den glæde, det er jo en ægte glæde. Og jo mere vi får af den, jo mere kan vi åbne vores hjerter. Og et åbent hjerte, det er slet ikke så modtageligt for de her hjertesygdomme, som mange de har problemer med. Fordi at de har et lukket og tilknyttet hjerte. Så som healer vil jeg gerne lige ud med den information. Så tak for det, Peter. Tak. Så jeg vil lige gøre det. Jeg giver energi til Ena. Til Marlene. Og Brandebladet. Det er så ekspert at hjælpe os mange gange med formidling af viden, energi. Og det evige arbejde, hun altid foretager os. Jeg vil også give energi til Marlenes forældre og hele hendes familie. Og det vil jeg selvfølgelig gøre til dem, jeg nævner. Og giver også energi til. Ja. Der er mange navne.
har mange navne, ja. Til Inger Højbusk. Og til alle de healer, som går her på skolen. Både de tidligere healer og de fremtidige healer. Til Mette, der holder skansen på hjemmefronten. Til Susanne. Til Bente. Jeg sender alle de søde sms'er. Og jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen. Nu er vi næsten færdige med skoleåret i år. Men vi har igen den 29. september. December. Der har vi nytårsmeditation kl. 18. Hvor vi arbejder med de nye tiltag i det næstkommende år, eller årene efter 2016. Der kommer vi nok tilbage med en ny udsendelse her igen. Nu snupper vi lige den unge mand her, den sidste i gruppen, i en fysisk gruppe. Hey, du har spændt min pusser ind. Den der over. Tak skal du have. Så jeg har jo lige energispændingsfelt igen. Din mor, hun blev rigtig, rigtig glad. Hvis du sender hende gode juletanker. Og nogle gode tanker i din dagligdag. Det vil glæde hende usigeligt meget. Fordi hun kan godt gå ind i en bevidsthed om, hun synes, det har været lidt meningsløst det hele. Men det er du i stand til at ændre på. Ved at sende de lyse, de kærlige tanker. Selvom hun ikke er fysisk til stede ved os, så har det en virkning alligevel.
Så siger jeg tak for din trofasthed, din tillid og din hjælpsomhed fra i år. Lær os selvfølgelig, året er ikke helt gået endnu, men lær os til det nye tiltag. Med alt det nye, vi skal lave i det nye kommende år. Tak for det. Giv den velsignelse, Faderens, Søns og i Helligåndens navn. Amen. Og det allerførste jeg ser, når jeg holder ved dit hoved, der ser jeg nogle kæmpestore ting, ligesom nogle store svinghjul, der svinger frem og tilbage. Og det er jo sådan set det, man har på en gammel klokke. Man har sådan et klokkeværk, der svinger frem og tilbage. Og der ser jeg mange uden på hinanden. Med ganske let mellemrum. Og der hører jeg et klokkespil igennem. Og det klokkespil vil også trække ind i din bevidsthed på et tidspunkt. Og det betyder, at det vil udvikle symfonien inde i dig. En symfoni, hvor du kan trykke på alle tangenterne. Og på hver eneste tangent vil det give en ny vision. Og så opdager du, at hver gang du har trykket på en ting, så har du anvendt din vilje til at realisere det i. Og så åbner der nye verdener og nye dimensioner for dig. Og nye universer. Og det betyder det, vi kommer til at arbejde med i den kommende tid. Det er nye universer. Hvor vi arbejder sammenløbende, samstemmigt med det kendte univers, vi kender. Men i fremtiden vil vi arbejde med helt andre dimensioner. Og nu gør jeg lige det. Jeg fjerner sløret for det gamle. Og bygger totalt nye dimensioner ind i dig. Igennem Guds lys, Guds kærlighed og Guds visdom. I det, man bygger tingene ind, så er symbolet på det, at det er, at man ser ny lyn, ny tordenskrald, og der oplyser alting. Hvor de gamle kirkesystemer, gamle fordomssystemer forsvinder. Og det vil sige, nye verdener, nye kraftkilder kommer i vores besiddelse. I menneskets besiddelse med en ny vidensområde og en ny højspændingsenergi. Det var det, jeg ser ved dig her i dag. Værsgo. Jeg skal lige lande her. Det var meget overvældende. Rigtig mange informationer, rigtig mange indtryk. Og noget
overraskende intro, men jeg vil helt klart sende min mor nogle flere kærlige tanker og opløftende tanker, så hun oplever, hvor glad jeg egentlig er for det liv, hun har givet mig, og de muligheder, hun har givet mig, og gjort mig til den, jeg er. Jeg ved, hun altid har gjort sit bedste, og det har jeg forstået i mit voksne liv. Og det er jeg hende evigt taknemmelig for, så hun skal i hvert fald have tanker herfra. Der er simpelthen så mange ting. Det var meget, meget stort og opløftende, og det var ligesom om det sidste her, Peter fortæller, hvor han tager sløret fra, og der kommer nyt syn. Jeg kan mærke det hele. Jeg mærker det hele min krop, og jeg mærker det hele også min ikke-fysiske krop, at tung stof eller gamle overbevisninger, sådan nogle ting, det forsvinder. Og det, som Peter fortæller om nye universer og torden og lyn og det hele, det er som om, det virker, altså det han fortæller det, og den energi er i, der er det fuldstændig billeddannende, det er fuldstændig logisk, fuldstændig indlysende, hvad det er, du fortæller mig, hvad det er, jeg får information. Det er bare rigtig svært at tage med ned og få formidlet, men hele processen op til, og hele fortællingen, og de her svinghjul her, altså det er det, du fortæller om det, der er det samme sekund, som du fortæller det, der er det fuldstændig billeddannende inde i mit hoved, og fuldstændig synligt og tydeligt, hvordan at det har sammenhæng, og hvordan jeg kan, hvordan det giver mig mulighed for at arbejde med med de nye ting, vi sammen skal lave. Der er ingen tvivl om, at det her sidste stykke tid, der har jeg oplevet at forstå, ikke mindst det her med at prøve at lade os lede af sjælen, og prøve at lade noget af de her forhindringer, som gerne vil bestemme over os, lægge dem lidt til side, sådan helt bevidst mærke, at de er der, og mærke, at de gerne vil bestemme, men helt bevidst kunne lægge dem til side, og så gøre det stykke arbejde, som jeg ved, der skal gøres. Det giver mig en stor glæde, når det lykkes mig. Og jeg kan jo se det arbejde, vi laver hernede, jeg kan jo se, at det gør en kæmpe forskel ud i verden. Jeg havde også lige indblik her med, at det her arbejde, jeg er lidt på, hvor vi prøver at skabe fred, og vi har de her mennesker, som har så forfærdelige lidelser, de er igennem, og ikke har andet end, faktisk næsten ikke engang har håbet tilbage. Men at vi i den her proces, vi laver med at prøve at bygge det op og hjælpe dem og støtte dem, og give dem det der håb, de kan holde sig til. At jeg oplever det faktisk, at det, at vi er med til at gøre det dernede ved de mennesker, eller der, hvor det er svært, det giver faktisk på sigt en respons i andre universer også. At de mennesker, de får den her oplevelse af det her håb, og får den her troen på, at kærligheden faktisk sejrer. Det giver altså nogle vibrationer et helt andet sted også. Så vi har gjort et godt stykke arbejde i dag og de sidste par dage. Det er rigtig godt. Jeg er rigtig glad for, at vi kom i gang med det stykke arbejde. Det synes jeg, det er spændende. Spændt på, hvad vi kan udrette sammen, også sammen med de andre, der arbejder med det. Så rigtig god aften. Tak til dig, Dan. Jeg har selvfølgelig også en lille sluthilsen til Kjeld. Jeg sidder hjemme og arbejder hjemme ved børnefamilien. Og så vil jeg gerne give en rigtig god julehilsen ud til alle mennesker. Både dem, der har nogen, der skal have jul sammen med. Men jeg vil også lægge meget kærlighed ud
til de mennesker, som er alene. Selvom de siger, at det er de vant til at være, så kan der godt komme en lille rørthedsfølelse frem, hvor de kunne ønske sig et lidt større nærvær med alting. Og det er så der, jeg vil bygge kærlighed ind. Fordi når de tænker på de her ting, så vil de møde kærligheden i stedet for, der kan være en fortvivlelse. Men der ønsker jeg, at folk skal opleve en glæde i, at de sådan set er velfungerende alligevel. Glæde og kærlighed. Og så vil jeg bygge lyset op i alle hjemmene. Så vores forskellige hjem, og vores hjerter, og vores legemer, lyser af kærlighed, og indre visdom, masser af tillid, og hvor vi får glæden til at gøre noget nyt, gøre noget, der er lidt bedre end det vi gør tidligere i livet, og begynde at bygge glæden op i alt det vi foretager os, i alle vores kommunikationer. Og nu her om et øjeblik, så slutter vi udsendelsen her for i dag, den 18. december 2016. Men inden så lang tid, så går vi æteren igen. Og på det tidspunkt vil vi lægge nogle datoer ind på Facebook, eller i andre relationer. Kan I huske, hvornår vi har en officiel dag i Darshan-gruppen her? Så vi har nogen, der er lynhurtigt ude at finde nogle datoer. Vi tager dem, vi har i dag. 15. januar. Så i den her, der bliver gammel med at det her den 15. januar. 15. januar. Søndag. I 2017. Men vi kommer til at lave nogle nye serier, nogle nye udsendelser. Det er mange af jordens brandpunkter. For at skabe noget mere indre balance. Og noget mere lidt liv igen. Så vi fornyer alting. Og giver ny livsenergi og livsglæde. Og så mit navn er Peter Simonsen fra Healerskolen i Sønderjylland her i Danmark. Og mit telefonnummer er 74 61 43 25, 74 61 43 25, eller 23 65 97 01, 23 65 97 01, eller mail /Healerskolen /sdj.dk, og det var mail /Healerskolen /sdj.dk. Og vi siger så tak for i aften, og inden så lang tid, så kommer der nogle bedre informationer end det vi har i dag. Så glæder jeg til det. Og tak fordi I brugte jeres tid til at være sammen med os. Og så en rigtig glædelig jul. Og det var så en venlig hilsen fra alle healerne her på Healerskolen i Sønderjylland her i Danmark. Tak. Værsgo. Det må du gerne.